Subaru Impreza, så det er dagens hurtigste tid indtil videre. Start nummer 19, Lars Larsen kører 3.26. Det lyder da brutalis, den der. Der er nu god ved en, eller hvad med at køre 9 sten. Claus Winther, hans anden omgang nu. Får vi lige en sort af Skåne fra Sverige. Claus Winther rundt som første deltager i andet heat af Niels Målermål. Der er masser af vand. Vi har kørt lige efter tredje heat. No break activities, det er bare direkte på. Det er en fin mand, så den hænger den der frontspoiler og ser dum ud. Og det er bare med at få den med hjem, for de er sgu ikke til at finde mere. Claus Winther. Han blev jo 40 i går. Nu skal de have det. 3.34 til Adrian Rasmussen, selvom han lige lavede et pitstop nede i chikanen. John Venne med i hans Foscordage 2000. Claus Winther lige her midt om sommeren i hans Evo 10.